Vi har været i Family Fun Farm Park lige uden for Løkken i dag, og det var simpelthen så hyggelig en tur. Donatello var med, og han skulle se gedekide og geder og alle mulige andre dyr for første gang. Han var lidt bange for dem i starten, men han fandt hurtigt ud af, at han faktisk bare kunne gø af dem, og så blev de bange for ham. Så de endte faktisk med at have det rigtig godt, både geder og hund. Vi var ude at køre traktor, og vi mødte også Loch Ness-uhyret, som Donatello heldigvis ikke var bange for. Og i traktoren, der sov han under hele turen, så høje lyde, dem registrerer han altså heller ikke. Men de var simpelthen så kære, de her geder og kaniner, vi fik lov til at fodre. Og så har de jo en kanon fin legeplads også med hoppeborg og tekopper og rutsjebaner. Rutsjebaneren, der kom dagens grin selvfølgelig, fordi udover at Felix synes, den var vildt sej, så skulle far selvfølgelig også lige prøve en tur. Og det her klip, det er nok det sjoveste klip, jeg nogensinde har set. Men de gav den gas på legepladsen, både far og Felix, og så var det tid til at komme over og så hilse på de sidste geder, hvor vi faktisk fandt en lille frø. Felix blev lidt forskrækket, fordi den hoppede hen mod ham, men han syntes, det var virkelig spændende at se sådan en lille fyr også. Og Donatello, ja, han kom til at vende sig rigtig meget til gederen, så vi endte faktisk med at tage linen nær ham, og så begyndte han bare at gø og snakke og komme helt tæt på de her ellers store geder og deres gedekide, som var så afsindigt søde og blev håndfodret med spaghetti. Inden turen gik hjem, så tog vi lige tilbage igen og fik lidt mere spaghetti til gederen, og så gik mig og Felix i gang med at fodre med det sidste, og gik ind til kanineren, som bare er så kære og søde og rare og bløde. Så mange der var. Vi kommer helt sikkert igen, og hvis ikke du har været her, så kan vi helt sikkert godt anbefale at lægge et smut forbi. Det er en rigtig sjov oplevelse for både børn og også for voksne.